Vi står foran Gert Andersen Arkitekter. Skal ind og overraske Argentina. Booker Municipal, som har vundet uddannelsesprisen. Vi står foran Bora Bora. Vi skal ind og overraske Olaf. Kom med. Hej alle sammen. Undskyld, vi kommer lige og afbryder. Vi kommer for at overraske jer. Ja! I har vundet onboardingprisen. I er simpelthen seje, at I har vundet teamprisen. Booker Municipal har vundet uddannelsesprisen. I har vundet Østjyllands bedste praktikvirksomhedsprisen. Mentorprisen 2026. Har I vundet den? Ja. Hold da kæft. Det er for fanden. Jeg har ikke set. Det er da fedt. Ej, det var godt en god overraskelse. Hold kæft, hvor fedt. Jeg er særligt stolt over, at vi giver noget ansvar til de studerende, der kommer ud. Det er jo en kæmpe stor anerkendelse. Jeg føler mig rørt. Altså, jeg føler mig egentlig berørt. De har fået mig til at føle mig som en del af teamet. Man kan faktisk noget. Og så klikkede vi rigtig godt sammen. Ja, det skal godt være stolt. Ja.